Jeg hedder Svend, og jeg går i 1. G på Niels Stensens Gymnasium. Jeg har valgt at gå på Niels Stensens Gymnasium, fordi at de har nogle mindre klasser, og det ligger rigtig godt i forhold til metroen. Hvis man tager metroen fra Vibenhus Runddel, så er det 3 minutter at gå herhen. Så det ligger ret sådan, godt placeret. Jeg synes, fællesskabet på Niels Stensens er rigtig godt, fordi når man går på gangene, så selvom det er nogen, man møder nogen, der ikke går i ens klasse, eller går på en anden årgang, så siger man stadigvæk hej til hinanden, og man kender dem, og det synes jeg, det er rigtig rart. Vi har nogle mindre klasser, så der er også tid til, at i modulet, så kan man også lige have en lille social ting, eller man kan lige snakke med læreren. Altså.